Hej så alle sammen, og velkommen til min kanal igen. Som I kan se, så jeg tror i hvert fald godt, I kan se det, så filmer jeg med min telefon lige nu. Det er fordi, at jeg vil vise jer mit værelse. Okay, lad os komme i gang. Her kan I se min seng. Altså, jeg er stor fan af det her hold, så her har jeg min Minecraft-plakat, min legetøjsting, min Minions-plakat, nogle grise og noget. Jeg bliver nødt til at tage den her på. Vent lige lidt. Shit, ja, shit. Wow. Nå, okay, men fuck det. Okay, her har jeg mit gamersted, hvor jeg laver videoer. Altså, jeg er jo en ny YouTuber, så jeg har ikke det vildeste. Så det er noget slik. Lækker. Her har jeg nogle modelfly. Den der er udlagt, og den er udlagt. Så har jeg lidt mere af det der. Så har jeg en Pikachu. Pika op in your ass. Shit. Her har jeg mit fjernsyn. Mit tøjskab. Min anden plakat af Pokémons. Som jeg kan godt lide Pokémons. Her er alle mine bamser. Jeg kan godt lide bamser. Ja. Her er min skoletaske. Min jakke. Min hat og min ministol. Så har jeg det her. Ja. Hej med flamingo. Det skal jeg nok vise på en anden video en eller anden gang med den her. Har jeg min sådan ting her. Og nogle CD'er og noget. Bare noget computergejl dernede. Et eller andet der. Nogle blyanter. Et billede af mig selv. Og så lidt mere deroppe. Her har jeg så mit dyr. I kan nok ikke se ham. Prøv lige at Den hedder Patrick. Det er en øgle. Sig hej, Patrick. Sig hej. Hej med dig. Husk at subscribe, okay? Hvad har jeg sagt om at bede om subscribe, var? Undskyld. Jeg burde nok lige sætte det her tilbage. Sådan. Bare se, jeg ser det nu. Her er alt mit Lego. Noget mere Lego heroppe. Noget mere bare en München-gejl. Nogle flere plakater. Nogle flere derovre også. Har jeg lidt mere Lego. Her er mit skateboard. Jeg skater sådan lidt. Ikke særlig meget. Jeg har skatet. Jeg skater ikke særlig meget mere. Det element. Her er bare en masse bøger. Og nu har jeg lidt flere bamser. Men ja, det var så mit værelse. Jeg håber, I vil smide et like og så subscribe min channel. Det vil jeg blive rigtig glad for. Hold nu kæft, kat. Undskyld. Hej.